Det er noget, som vi gør hver eneste nat, vi drømmer. Og det kan være uhyggelige drømme, det kan være sjove eller måske lidt underlige drømme, som mange af os måske også har det med at glemme hurtigt igen. Men måske burde vi være bedre til at huske på vores drømme, reagere på dem og tage dem alvorligt, fordi de kan nemlig betyde en hel masse i vores liv. Det er noget, som du kan tale med om. Velkommen til dig, Michael Rode. Tak for det. Du er forsker i drømme, og så har du netop udgivet bogen, som ligger på bordet her. Det er dit ansigt, der er både med lukket og med åbne øjne. Lige præcis. Og den hedder Sådan forstår du dine drømme. Det er i hvert fald en ret håndgribelig titel. Lidt senere i programmet, der har du lovet at være med til at analysere tyde nogle drømme, som vi har fået ind af nogle af vores seere, som har skrevet ind på Facebook. Dem er vi rigtig glade for. Så går vi lidt i dybden med dem. Men jeg vil gerne spørge dig allerførst, for årsagen til, at du egentlig overhovedet har givet dig i kast med at forske i drømme, den årsag skal findes tilbage, da du var sidst i 20'erne. Forklar lige, hvad det var, der skete lige dengang. Præcis. Der gik jeg og kæmpede rigtig meget med sådan selvtillid, og havde det rigtig skidt. Altså var grundlæggende rigtig, rigtig ked af det. Det var lidt af en overvindelse, men jeg startede hos en psykolog, fordi jeg havde det så svært, at jeg følte, jeg havde brug for hjælp. Og så er det jo egentlig den første gang, jeg er hos ham, så spørger han mig, om jeg drømmer om natten, og hvad jeg drømmer om. Og min første respons er noget i stil med drømme. Jeg drømmer kræfter mig ikke, og drømme, det er jo sådan noget mystisk hokus-pokus-agtigt at have løjser. Hvorfor fanden jeg sidder her og har det svært, mand? Hvorfor skal vi tale om mine drømme? Og hvad kan jeg sige? Rationelt tænkende, måske lang uddannelse, jeg ved det ikke. I hvert fald tænkte jeg, ligesom mange andre gør omkring drømme, at det er noget hokus-pokus, et eller andet. Men jeg havde det så tilpas skidt, at jeg ligesom valgte at sige til mig selv, okay, hvis det kan give mig noget, så prøver jeg da at gå ind i det. Og i det øjeblik, jeg gjorde det, jamen, så gik der 2 dage, altså med andre ord, det var første gang i mit voksne liv, jeg faktisk viste min drømme interesse. Så vågnede jeg om morgenen og havde drømt. Og for mig var det en kæmpe åbenbaring. Hold op, jeg drømmer. Og det blev jo så stille og roligt til, at jeg begyndte at skrive min drømme ned og arbejde med dem. Og den helt store aha-oplevelse, den kom jo, da jeg for alvor kunne se, at min drømme, det handlede jo om lige præcis det, jeg gik og kæmpede med. Der var så meget indsigt at hente i forhold til, hvordan jeg var mange gange min egen største fjende. Så du fik ligesom en erkendelse af, at drømme for dig kunne i hvert fald være nogle redskaber, du kunne tage fat i. Hvad er det så, du konkret får ud af at tyde dine egne drømme? Mig i dag? Eller generelt? Så, jamen for dig? Altså. For mig lige nu i mit liv, så handler det jo rigtig meget om at stadigvæk holde mig på min egen kurs i mit liv. Altså det at leve mit eget liv, frem for at blive påvirket til at skulle prøve at please alle mulige forventninger eller påvirkninger på mit liv. Jeg bruger det rigtig meget i relationen til min hustru og relation til vores barn. Det er ikke mere end et par dage siden, at jeg for eksempel drømte, at jeg kom kørende rigtig hurtigt i min bil og var lige ved at køre min søn ned. Og det tror jeg jo meget handler om, at alt det her med bogen og alt det, der sker lige nu, godt kan gøre, at jeg ligesom fokuserer alt for meget på det og kan glemme familien lidt. Stress måske, eller hvad? Og lidt stress i forhold til det også, ja. Du er oprindeligt uddannet kantmærk og har haft en anden karriere, så kastede du så over det her på et tidspunkt. Hvordan reagerede din omgivelser egentlig på, at du kom og sagde, måske ikke at du skulle være drømmetyder, men at du begynder at beskæftige dig med forskning inden for drømme? Altså man kan sige, jeg tror jeg grundlæggende har lært, hvad det angår. Hvis der er nogen derude, der går og har nogle idéer om at vil skifte grundlæggende kurser i deres karriere, så vent med at fortælle om det, indtil det sådan er blevet sådan nogenlunde manifesteret i sådan rimelig sikker, fordi jeg fik noget modstand på det. Og nu kan man sige, at drømmen er jo så måske netop ved mange synes jo meget alternativt, og hele den her tænkning, der er omkring det. Så der var mange af mine både helt nære venner, som lige uden tvivl skulle sluge den. Og jeg tror, jeg også har brugt noget tid på sådan at forstå, hvad fanden det egentlig er, jeg har gang i. Og nu nævner du selv ordet alternativ. Der er måske også nogen, som vil sige, at det er sådan et hokus-pokus-agtigt. Ja. Og vi var ude på gaden en dag for at spørge folk, hvordan de egentlig har det med det her med drømme. Og de sådan lidt tænker over det. Prøv lige at se med her. Ja. Drømmetydning. Hvad mener du med det? Jeg synes, det lyder meget sjovt, men jeg er ikke sådan helt overbevist. Jeg tror lidt på det, måske. Ja, det virker lidt mystisk, ja. Nej, det gør jeg sgu ikke. Tror I, nogen af os, der gør? Nej. Jeg gad godt at lære det, men jeg tror, du som menneske faktisk selv kan tyde dine drømme, hvis du har en god bevidsthed om, hvem du er. Det virker lidt overtroisk for mig. Det kunne måske give nogle ting, som du ikke ved i forvejen. Jeg tror, det er noget, der ligger i underbevidstheden, som kommer op, når vi sover. Og ja, det tror jeg godt. Jeg tror ikke umiddelbart, at det sådan kan sige noget om ens liv. Det er sådan lidt 50-50. Nogle siger, det er meget interessant, andre siger, det er lidt hokus pokus. Ja. Hvordan flugter det med nogle af de reaktioner, du ellers får, hvis du vil ligesom gå i dybden med deres drømme? Altså, lige den her lille opsummering her stemmer jo meget overens med, hvordan jeg selv oplever det. At der er jo nogen, der har sådan enten en stærk overbevisning om, at det her, det, og allerede bruger det måske at gøre det. Og så er der jo en stor masse, som har sådan en følelse af, at det her, der er et eller andet her, fordi at jeg bliver påvirket humørmæssigt, for eksempel af mine drømme. Og det, der er et eller andet. Og så er der den store gruppe, som jeg siger, det
det kan jeg ikke bruge til noget. Det er hokus pokus. Kan du give et eksempel på en drøm, som du har taget fat i og analyseret i, og som har haft en betydning for dit liv? Det kan jeg. I 2010 var det tidspunkt, hvor jeg mest gik og overvejede at kaste mig ud i det her med drømmene, som senere skulle føre til udgivelsen af en bog. Og det hele taget begyndte at tale åben om til alle mulige andre, at jeg interesserer mig for drømmen. Jeg havde en drøm, som gjorde, at jeg valgte et stort karriereskifte væk fra mange år karriere i medicinalindustrien. Det er ikke den, der skal handle om nu. Men tilbage i 2010, der drømte jeg, at jeg så for mig en masse helt ens grå mennesker, sådan ansigtsløse, som stod fuldstændig lined op ved siden af hinanden. Og jeg tror nok, jeg har sendt drømmen til jer. Vi ser den nu. Og det var mit eget arbejde med drømmen. Det er ikke mange af mine drømme, jeg faktisk tegner, men den her var så signifikant for mig, at jeg synes, den her, den skal jeg sgu arbejde med mere i dybden. Og her ser man en masse grå mennesker, og så er der inde i midt i mængden en rød mand, og følelsen i drømmen er jo klart, at det er mig, det der. Og jeg kæmper af al kraft på at gemme mig i mængden. Altså, og for mig lige der handler det jo rigtig meget om, altså, jeg blev mobbet meget i folkeskolen, og det er en del af min historie. Og jeg har jo kæmpet meget, rigtig meget med at være ligesom de andre. Altså, ikke at skille mig ud fra mængden. Fordi at jeg skal passe ind i gruppen, og jeg skal være som de andre. Den drøm sagde jo med al tydelighed, jamen Michael, uanset hvad fanden det gør, du kan ikke være andre end dig selv. Du bliver nødt til at, du kan ikke gemme dig. Altså. På et generelt plan, hvad mener du så, det betyder for folk, hvis de tager fat i deres egen drømme og får dem analyseret? Jamen, når jeg får det spørgsmål, så henviser jeg oftest til en undersøgelse, der er lavet om, hvad det typisk er, vi mennesker fortryder på dødslejet. Og en stor fortrydelse er, den største faktisk, er, at vi føler, eller mere konkret, jeg vil ønske, at jeg har haft mod til at leve mit liv i overensstemmelse med, hvem jeg er, og ikke i forhold til, hvad andre forventer af mig, eller har præget mig til. Og det kunne jeg jo tydeligt se, igen, den drøm er meget min egen historie, om at prøve at holde mig fast i et eller andet, som jo ikke var mig. Så tag drømmene som et eller andet tegn på noget, man skal gribe fat i her nu, for at gøre sin hverdag bedre. Præcis. Du bliver hos os, fordi du har nemlig lovet at tage fat i nogle af de drømme, som vi har fået folk fra Facebook, som har skrevet ind til os til at ligesom forske i. Så det tager vi lidt senere, men nu bliver jeg simpelthen nødt til at gå og skal op til Ulle, men vi starter så videre om lidt. Det gør vi. Tak. Og nu fortsætter vi så ikke i musikkens univers, men i drømmenes univers. Fordi jeg sidder her nemlig sammen med Michael Rode. Du er forsker i drømme. Du har skrevet den her bog her, hvordan man kan lære sine drømme bedre at kende, hvad man kan bruge dem til. Og du har lovet at være med til at kigge nærmere på nogle drømme, som vi har fået ind fra nogle af jer, som har skrevet på Facebook. Ja. Betydningen af de her drømme. Lad os bare gå i gang med det samme. Vi har fået en drøm fra Helle, som skriver følgende. Hun skriver: "Nå, men jeg har flere. Den ene er, at jeg kører bil, men jeg kan ikke standse den. Jeg bremser og bremser og trækker i håndbremsen, men det hjælper ikke. Bilen kører stadig. De gange den så er stoppet, begynder den at køre igen med det samme." Ja. Hvad betyder det? Sådan ja, hvad betyder det? Og noget grundlæggende her er jo selvfølgelig, i forhold til setup'et her, har jeg jo ikke haft mulighed for at have dialog med de her mennesker. Det er jo klart et godt seriøst drømmearbejde. Så gør man jo det, og kommer omkring. Du ved hvad sker kun der, lige det, jeg læser jeg for dig her. Jeg kan kun forholde mig til drømmen. Og i øvrigt, det tema er der rigtig mange, der drømmer. Især i pressede perioder, altså kom kørende i sin bil og ikke kunne styre den. Som for mange et billede på, at de måske lige nu i deres liv lidt har mistet styringen eller kontrollen. Altså stresssituationer. Rigtig mange drømmer, som jeg også tror, at der næste er Helles drømme, at der så er en flodbølge forude, som nærmest kan skylde. Men det her med bremsen, er det fordi, det er sådan en, at man måske skal tage det som en betydning af, at man skal bremse sit liv, at man skal sådan lige stoppe op, tage time out? Det kunne man sige, og lige nu virker det så som om, at hendes liv lidt løber afsted med hende, og det er ikke hende, der løber afsted med hendes liv. Altså hun kan ikke bremse, hun kan ikke, altså liv kører bare, kunne være et billede, den drøm forsøger at sige. Ikke? Lad os prøve at tage en drøm mere, det er Jens Petersen, som har skrevet til os på den her måde. "Hvis jeg ellers kan få fred om natten til at sove for min overbo, drømmer jeg tit om, at jeg ikke kan foretage et vigtigt telefonopkald fra en fastnettelefon. Jeg drejer hele tiden forkert." Altså det er på sådan en gammel telefon, hvor han drejer forkert. Hvad er det? Det er som om, det kører i ring. Altså, jeg tænker jo, igen, jeg kender ham ikke, ved ikke, hvad der sker i hans liv, men jeg tænker jo, at det kan være noget med, at han kæmper med at måske at få sagt ting på en bestemt måde til nogen i hans liv og hans omgangskreds. Altså, kommunikation, han vil gerne sige noget til nogen eller tale med nogen om noget, måske noget, som er meget vigtigt for ham, som man ikke har delt med nogen. Og han kommer lidt til kort, fordi man kan sige, sådan en gammel fastnettelefon er jo, jeg håber, blevet gammeldags. Så måske er den et billede på, at den måde, han nu kommunikerer på i sit liv, er helt forkert, altså helt gammeldags. Han bliver nødt til at fuldstændig retænke sin måde at kommunikere på. Måske han skulle have fat i en smartphone,
og når han kommunikerer med andre i stedet for. Ikke? Altså, hvordan er det, jeg taler med andre? Hvordan, det er som om, jeg ikke trænger igennem, eller ikke tør trænge igennem. Eller, han skal se helt anderledes på sin måde at kommunikere på. Måske. Hvordan bliver man egentlig bedre til at i første omgang huske sine drømme? Der er sikkert mange, der har drømt et eller andet, så glemmer man det hurtigt. Der er rigtig meget, man kan gøre for at gøre det kort. Big picture, så handler det om at interessere sig for sine drømme. De fleste har jo lært, det er jo forskning, at i barndommen indirekte lært for deres forældre, at drømme, det er ikke noget, man tager seriøst. Det, man kan inden for den psykologiske forskning kalder drømmesocialisering, altså hvordan er vi i vores barndom blevet præget til at interessere sig for vores drømme, eller ikke at gøre det. Så stedet at starte er simpelthen at starte med at vise drømmene interesse. Og hvad gør man så, når man har vist dem interesse, hvis man har fundet en eller anden drøm? Hvis der så kommer en lille bitte bid, en følelse, en stump, bare en, hey, jeg drømte, og der var noget med en bil, skriv det ned, gør noget, og de fleste har jo en smartphone i dag, altså i gamle dage sagde man, skriv det ned. Min erfaring er, at de fleste smartphones, de har jo en diktafonfunktion, indtal det. Du får lynhurtigt det hele med meget mere detalje, og du vil også bagefter kunne høre din egen sådan stemmeføring, om du var trist eller enormt glad, eller hvad det var. Det vil sige, du kommer lynhurtigt, når du bagefter skal lytte til drømmen igen, bliver du kastet tilbage i den. Lad os lige tage en mere. Vi har fået en drøm mere fra Henriette Larsen, som skriver sådan her til os på Facebook. Ja. Drømmer meget tit om en lejlighed, en jeg kender i drømmen. Det er underligt, føler jeg. Jeg har ikke været her i over 30 år. Hvem har betalt huslejen? Og er nervøs for, at det bliver opdaget, at jeg er tilbage. En underlig uro. Ja. Og igen, jeg kender hende ikke. Jeg ved faktisk ikke engang præcis, hvor gammel hun er. Man kan jo regne ud, okay, det er 30 år siden, hun har boet der. Lejligheder i drømmen, hjem i det hele taget, er også noget, mange drømmer om. Og ofte er det et billede på, hvad kan man sige, ens identitet, personlighed. De fire vægge, der hvor man ligesom føler sig hjemme. Sådan, som man ligesom kender sig selv og står ved. Og pludselig i sit liv er hun tilbage der, hvor hun var for mange år siden. Jeg ved ikke, hvor hun står i sit liv, præcis hvad der sker i hendes liv, men det kan netop være 30 år tilbage, måske i hendes liv lige nu, er hun blevet single og føler sig ligesom hun, da hun var 14-18 år, og hele livet stod foran hende. Det kan også være, at hun i sådan en slags senere i livet tænker tilbage, har jeg egentlig nået det, jeg ville? Altså, føler jeg, har jeg udnyttet mit liv godt nok? Måske går hun i sådan en selvreflekterende fase og kigger tilbage på hendes liv. Og det kan være, hun måske har en følelse af, at det ikke var så meget, hun nåede. Eller der er nogle ting, hun gerne stadig vil nå, fordi at det er sådan lidt pinligt, og det skal helst ikke opdages. Du skal have rigtig mange tak, fordi du kommer og hjælper os med at tyde nogle af de her drømme her. Og ja, man kan jo så bare indtale dem på diktafonen, og så kan man gå og tænke lidt på det. Det kan man jo. Men tak for at tillykke med din bog. Tak skal du have. Det er enormt interessant. Der er virkelig noget at tage fat i der.